Er du tilbage? Ah, Jeg er tilbage. Ja, jeg er også tilbage. Super. så er du også Benjamin. Ja, jeg er også. Jo. Og i sidste episode, der mistede mig og Benjamin rigtig mange hjerter. Men vi fik også en På fantastisk start. random placeret ild. Ja, et table. Det er sgu da ikke bare at placere ild, Jeg Benjamin. sagde random placeret ild. Nå. GG. Tror du haft det med helvede? Det må jeg. Hvorfor der bliver sat cobblestone over alt her? Ja, hvad tror du, lava? Hey, vi skal have en spand vand, hvis det her sker igen. Ja. Du er nede på 11 liv. Hvad er jeg på? Jeg står 12, ikke? Jo, du har et halvt mere end mig. Får Guys, en hey. start nu. Hvad så der? Kig til siden. Nej. Får det en skidt start. Først skal jeg også have noget armor. Og de må begynde at nakke os nu, ikke? Jo. Først her, tager jeg boots. Jeg kan ikke finde rundt i os mere. Kan jeg ikke få det svært? Jeg er ret bange lige nu. Ja, jeg er min limblok. Pas på. Jeg laver lige en chestplate til Fossil. Tak. Havde du noget, så jeg kan lave et sværd måske? Vi skal finde noget mere jern. Ja. Men der er en kæmpe ravine, men jeg tager bare ikke op i den endnu. Og vi har en blomst hernede. Legit. Det er ikke mig, der er placeret. Ja, det er. ja. Det er så noget. Plomsten giver held. Jeg prøver at styppe mig lidt. Hvornår regner vi med at gå op igen? Når vi har fået flere liv. Ja, Ej. jeg mener, vi skal jo... Det kunne være rimelig rart at have noget vand. Ja. Ja, men der er en ravine. Der er sikkert noget vand. Nej, Jeg har fået noget iron. Den er stor, den er pisse irriterende. Det kan jeg. Og Mathias, Ja. der hvor du var før, ikke også? Jo. Der er træ og cobblestone i loftet. Det er mig. Nå. Er du sikker? Ja. Det der, ja. Det er mig. Ja, men det er en ravine lige over. Hov, har du ikke noget til at dække det til? Der er så... Løb. Hvad nu? Der står en creeper og en zombie lige ovenover os. Hvorfor satte du jern? Fordi jeg skal bare have et eller andet til at blokke af. De står lige ovenover os, hvis de hopper ned, så er vi done. Dem så jeg slet ikke. Nej, jeg kigger F5. Jeg tror, jeg vil gerne have en chestplate som den næste. Hvis det Hvorfor var. fuck har vi så mange kister for os? Fordi vi skal have noget at lægge ting i. Vi har jo ikke en base, vel? Vi går jo lige lidt igen. Nå, jeg var ellers svær at indrette det hele. For så laver du overhovedet noget ud over at stå her og kigge? jeg laver der base. Laver en sikker. Laver en sikker. Nu laver jeg en spand. Nu laver jeg nogle tortures. Sådan der, jeg har en spand nu. Vil I have nogle tortures? Jeg kan høre vand. Jeg har nok torches. Jeg skal bare være sur. Ja. Man kan bare høre folks tastatur klik, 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 klik. Det er en dejlig lyd, ikke? Så går jeg den her vej bare lige for at se, om jeg kan finde noget, Mathias. Jeg laver lidt iron sword. Yep. Det er en god idé, når jeg har noget. Jeg har fundet slå. jern. Jeg har fundet jern. Godt. Jeg er lige ved siden af vandet. Dropper det bare mig, så går jeg hen og varmer det. Jeg har fundet en cave. Okay. Nej. Jeg blev skudt af skeleton. Jeg blev fucking skudt af skeleton. Ikke, Mathias. Hvorfor er du tilbage? Ja, fordi jeg plukker mig op. Lad være med at røre noget, okay? Okay. Oh my god, man. Jeg skal ikke gå derop.
så er vi 2. Kan jeg få det der Iron to Mind? Nå, ja. Sure. En start, mand. Dreng, jeg skal have en chestplate. Ja, der kommer Iron lige nu. Jeg har et stykke Iron til dig. Jeg faldt ned en gang. Fuck. Du mistede ikke livet. Men du så ikke damage på? Nej. Nej, det var vores tidligere gang, det der. Nå. Rolig. Hvordan har vi formået med så meget liv, mand? Fucking vildt. Spawner found. Cool. Jeg har fået en guld. Sådan. Hvor er det? Jeg har Iron Pickaxe. Du ikke har. Jeg har jernpickaxe. Okay. Hvor meget er der? 6 stykker. Sygt. Så kan vi lave gold level. Det er godt. Hvem skal have det? Kan jeg? Ja, jeg har Tusind. jeg har nå. Jeg vil også gerne have golden level. Hold din kæft, Fossi. Hold din kæft, Fossi. Gider ikke at være bold med her. Jeg laver lige en vej herover. Så er vi faktisk Fossi, giv mig lige alt det guld. Jeg har sgu da ikke noget, hvad fanden. Hold da, det der ikke. Du er bare så skyldig, Fossi. Okay, skal jeg bare spise gold level? Ja. Ja. Skriv lige noget i chatten. Jeg har fundet diamonds. Der er i hvert fald 7 diamonds. 8 diamonds. Nej, vel? Oh shit. Ben, Jeg har 8 diamonds. Min dreng. Hvad er der galt med dig? Jeg elsker dig. Der er grab. Lad os komme væk derfra. Der er grab. Hvad skal vi lave af diamonds med? Skal vi lave en chestplate? Nej, lige nu. Nej, ikke. Vi gemmer på dem lige nu. Først skal vi have svær. Ja. Og vi skal også have en charme table. Har nogen? Ja. Kom der egentlig vand i den der spand der? Skal jeg lave et diamondsværd til os hver? Jeg har også 3. Eller hvor mange diger har du så tilbage? Hvis jeg laver en svær, har jeg 2. Okay, det går lige præcis. Super. En til dig, Fossi. En til dig, Mathias. Tak. Og så smider jeg jernsværd derop. Okay. Dreng, jeg ved ikke, skal vi mine væk fra den ravine, eller skal vi gå over i den? Der var rigtig mange mobs. GG Kongs. Kongs har mistet en del, jo. Ikke min blokke over mig, det var den pickaxe. Har du en? Ja, du kan bare tage min jernpickaxe et eller andet. Ja. Jeg har kun stenpickaxe nu. Ja. Havde du ikke en diamond? Jeg har smidt, eller jeg har 3. Havde du ikke en diamond pickaxe? Nej, jeg har ikke lavet den endnu. Jeg prøver lige at komme ind til den ravine der. For os, har vi jern til en jernpickaxe mere. Jeg har en på mig. Jeg har ikke nogen. Jeg har også en. Det skal jeg passe på med for os. Hvorfor? Du gik glemme foran, da jeg skulle til at hook. Fedt. Det var ligesom Marius. Man kan bare huske, at vi laver comeback. Må de egentlig ikke dræbe nu? Jo. Men Benjamin, prøv at tænke på. Altså, hvis jeg rammer dem en gang mere, end de rammer mig, ikke? Så er vi på samme liv. Ja, prøv lige at rejse jer op. Jeg skal lige se, hvor jeg er. Jeg er deroppe. Okay. Jeg går lige ned under jer. Ja, lad os se. Hvor er den ravine? Jeg har fundet jern. Den er da ikke deroppe. Den er hernede. Der er mere end en for. Diamonds. Jeg så det. Godt, man. Fuck, jeg blev lige bange. Jeg troede lige, der kom en creeper eller et eller andet shit. Jeg har fundet en cave. Det er bare den gamle. Det er ravine, den er lige herovre. Prøv at se, den er lige deroppe. Ja, der er iron her. Eller var det noget, der var oppe på det? Det var noget, jeg har blokket af med. Jeg kan høre en endermand. Hvor er der diamonds hen? Lige, jeg har taget dem. Og der var 4. Jeg prøver lige at kigge. Der er 2 zombies her, og det... Har du ovn og kul? Nej, det er over i basen. Der er noget iron her.
Men der er også noget cobblestone ved siden af. Nej. Så lad være med at tage det. Jeg tænker på, skal vi tage vores ting med efterhånden? Jeg kigger lige i ravine her. Jeg står to zombies lige For der. at sige. Skal vi ikke rykke vores base? Jo. Der var en endermand. Please sig, at jeg kigger på den. Jeg tror ikke, jeg kigger på den. Har vi noget vigtigt i kisten der? Drenge, jeg er i ravinen. Okay. Der er en witch. Så væk. Ja, den kommer nu. Der er ikke noget vigtigt i ravinen, nej. Vi er ikke svaret væk fra den, den er ikke worth at gå ned i. Skal vi ikke gå op på land efterhånden? Nej. Vi skal have til goldslave mere først i hvert fald. Ja. Jeg vil gerne have det først nemlig. Og vi må gerne støtte mine, så det er godt. Hvad? Og vi må gerne støtte mine. Måtte man det? Ja. Jeg tænker på... Hvor Skal jeg stille et crafting table? Pas, jeg har ikke et. Nej, jeg laver lige diamond pickaxe, og så lader os mine, altså... Ja, dreng. Vi miner den her retning, det er væk fra alt. Hvad med at samle det her op, jeg dropper? Det er bare lige... Øj, kongesjern er et absorption her. Kongesjern. Wow. Og dreng, hvis I miner sådan 2 blocks henne, eller 3 blocks henne der. Mathias, hvis du bare miner, ikke? Så binder mig og Benjamin bare det, som der skal komme. Det kan jeg godt selv sørge for. I skal bare sørge for at mine på siden af mig. Nå, skal vi med? Fuck, hvad laver du? Jeg sidder lige i en ovn her, og så... Dia, det var godt nok sent, hva'? Ja. Har vi ikke fundet dia 3 gange? Jo. Jeg har 2 på mig. Og jeg har 4 på mig. Og vi har Jeg har 0. Og jeg har en diamond pickaxe og diamond sword. Kan jeg få noget af det der iron til en pickaxe? Jeg skal bare lige have en mere, så har jeg til en pickaxe. Jeg har smidt 11 stykker, tror jeg, ved det ikke. Ja, okay. Jeg sætter bare lige en ovn mere, så. Sjovt, du gider bruge tid på at skrive det i chat. Mhm. Og jeg sætter min crafting table her. Mere iron. Og jeg kan høre vand, Kan jeg få noget træ, Benjamin? Ja, jeg skal ikke bruge mere først. Jamen, jeg skal bruge træ! Der er noget i ovnen. Noget træ. Ja. Her, tag lidt træ. Og du, Clint. Jeg troede, du manglede et eller andet. Ja, jeg hørte forkert. Prøv lige at være helt stille, dreng. Prøv at være helt stille. Ej, vær stille. Der er vand. Vær lige helt stille, dreng. Okay. Nu kommer min mor hjem, så hvis jeg lige muter, så er det derfor. Ja. Muter han? I skal jo vide, hvis jeg muter lige pludselig ikke tale sted, fordi der kommer noget ind til mig, så... Både ind. Sådan. Jeg er i gang med at finde den der cave der. Er der noget i den her vej? Hvorfor har du lukket af, Mathias? Har jeg det? For at sige... Hvad? Jeg tror ikke engang han var deroppe, fordi jeg plejer at lukke alle de gange af, fordi jeg havde cave, dreng, der er også lava. Der er ikke nogen mobs. hobby det. Der er ikke nogen mobs. Benjamin kan stige. Der er iron. Jeg scouter lige hurtigt. Men der er ikke noget guld. der er meget... Der er jern, der er hugt der. Ja. Er I med på, hvis vi vinder det her shit, ikke? Wow, Mathias. Jeg tænkte på, at skal jeg samle lava i min spand. Ja, så bagefter, så brænder vi bare. Har jeg noget mad? Ja, her. Jeg vil en ting. Skal jeg tage lava i min spand midlertidigt? Ja, pas på, at du ikke kommer til at stille den, ikke? Jo. Så har vi den helt over for sig selv derovre nu. Så tager vi alting herover. Til nødknappen, hvis vi får gæster. Jeg tror også, at vi skal koste så meget, vi overhovedet kan. Hvorfor? Bare for, hvis de så de ikke ser os og går ned efter os. Vi er lige under spawn, ikke? Og
Jo. Jo. Det er bare worldborder, det flytter sig. Diamonds. I skal bare lige være klar over, at der er worldborder endnu, jo. Okay, dreng, jeg har lige fundet 8 diamonds. Hvor fanden er du hen, Mathias? Han er der. Ja. Altså, jeg tror, dine seere vil blive mere glade, hvis du sætter torches. Det har du ret i, det talte jeg også meget med sidste sæson. Og sådan, men siger, skal du ikke huske at sætte torches? Jamen, det er jo optaget fra hulen der. Ja, det er fordi, det har vi sådan nogle gode skærme til, at man ikke behøver. Mm. Mm. Jamen, Jeg har heller ikke brug for det, men jeg gør det bare for YouTube skyld. Ja, okay. Mathias, prøv at kigge Der er flere diamonds, flere diamonds. What? Bruger du Ja, ikke der er- trail eller sådan noget? Nej, der er 4 her. Åh ja, ja, det det er har jeg sagt. Du kan Han har bare lige kigge. downloadet Jeg hack. har lige downloadet hack imens. Ja. Det er jo det. Hvorfor er guld så svært at finde? Diamonds, det er nemmere at finde. Jamen, Altså, jeg har 16 det diamonds siger på mig. Hvad? Jeg har 16 diamonds på mig. Jeg har 2. Wow. Ja, jeg finder lava nu, kan man. Flere diamonds. Og jeg har fundet en ravine. What the Eller en fuck? ny mine. Okay, den ene diamond, den blev brændt. Jeg har fundet en ny mine. Okay, men det er også. Og her der er lava, der er meget lava her. Pas på, først I går væk. Der er meget lava herhen også. Hvis jeg falder i noget, så bliver jeg ked af det. Ja, same. Okay, det ser ikke rigtig ud til, at der er noget her, eller hvad? Så, der er stadigvæk ikke døde spiller. Det er imponerende. Ja. Altså, jeg tror, at de to stærkeste teams, det er, hvad det Team Rød og Blå. Nej, Team Rød og Grå. Tror du, de er stærke? Ja, Bis og Nico, de er gode til PvP. Der Også- er Du Fossi. der. Hej Fossi. Jeg tror, du skulle sige, det kommer player. Bare mig lidt lag på serveren. En lille smule. Okay, Benjamin, hvor er du? Jeg kommer over til dig. Jeg er sammen med Fossi. Fuck, hvor fedt. Tak det alligevel. Bare skriv ingen intro. Ej, please. Wow, der var jern lige bagved her. Hey, de der oven der, jeg satte der med jern og sådan noget, tømte du dem, Fossi? Jeg gør ikke. Fossi? Hvad? Tømte du de der oven, jeg satte der? Det er ikke. Wow. Jeg tror sgu ikke. Jeg har 19 diamonds. Og jeg har lige fået mere lava. Det er nok det samme. Og der ligger bare 13 jern her tilbage. GG. Der er ikke nogen, der har taget det med. GG. Ej, vi har ikke brug for det. Og jeg så, der var noget jern i loftet her et eller andet sted. Her. Sådan der. Jeg tror ikke, de er klar over, at det ikke er mig, der laver introen. Nej, hvorfor er det egentlig ikke det? De gider ikke. Åh, ja. Hvem er det, der laver den? Det ved vi ikke. Først gider ikke. Nå. Jeg Okay, tror, dreng. bagefter Dreng, hold det. Jeg har lige kommet op på en anden side af det lava, der er både vand og alt muligt. Fossi her. Og det ser ud til at være en okay stor cave. Altså, Mathias, vi mangler stadig jern, Fossi, jeg mangler. Og jeg har fundet guld. Jeg har 4 stykker jern på mig. Jeg har fundet Ja, guld, okay. drenge. Her, Fossi. Boys, må vi få Bare noget lidt guldhype, diamonds. eller hvad? Guldhype? Nej. Og så kan jeg få et golden apple. Awesome. Der er kun 2 stykker, og jeg har 5. Jeg har 7 stykker i alt, det var nej. Kan jeg få noget kul, please? Hvorfor? Nej, der er et skeleton. Du skal Nano. fuck ikke miste liv nu. Jeg mistede ikke liv, Fik det. Et liv. Nej, jeg mistede ikke liv. Nå, det var... Mathias har ikke et liv. Boys, kom her. Jeg er så nødt til at droppe Okay, jeg har gået forbi en masse kul. Kan jeg få noget kul? Jeg sidder lige i lavaen der. Ja. Og jeg vil gerne have den her vand her, så... Der Jeg har vand nu. Der er jeg ikke. Der er lava, Lex herovre, der er en emerald. Husk lapis. Mathias, det er lapis. Jeg har taget med en del. Ja, vi ses i næste episode. Oi. Okay, 3,